nu er vi så rykket ind i guld- og sølvfelterne, og vi har tre danske både i guldfeltet. Det er jo super spændende. Vi ligger lige nu på en 6. plads, og det er nu det hele gælder. Vi plejer at sige, at stævner ligesom begynder for os nu, når man kommer i guldfeltet. Vi sejler mod de bedste af de bedste, og hvert point tæller. Der vil jo blive rykket rigtig meget rundt på scorene, fordi vi også ligger så tæt fra de indledende runder. Så det med at give den gas fra start af, man kan ikke holde sig tilbage, så rykker man hurtigt ned, men samtidig kan man også rykke meget fremad, hvis man ligesom er med fra start. Nu er det også sådan, at vejret her i Danmark og i Aarhus, i hvert fald de her dage, er meget skiftende og underligt. Der er et vejrsystem, der ikke helt kan finde at komme ind over, og det gør, at det er enormt spændende, hvad der kommer af vind. Og det gør også, at vi har allerede haft lidt af hvert, og vi får også lidt af hvert. Så der er ingen tvivl om, at vinderen af det her VM, det er de bedste. Og det er en fed måde at finde verdensmesteren på.